Jeg startede min virksomhed allerede, da jeg var studerende på lærerseminaret, og sådan, så i stedet for at have et studiejob, så havde jeg min virksomhed, som der ved siden af. Jeg havde nogle forskellige projekter. Jeg var blandt andet redaktør på nogle sider på emu.dk for Undervisningsministeriet. Så jeg lever af at undervise, jeg lever af at holde foredrag og holde workshops og sætte tingene i spil over for kunder, studerende, professionelle, som arbejder med de her ting. Erfaring er tit det, man falder på som nyuddannet. Så derfor kan man lige så godt også begynde at gøre sådan noget, eller få noget erfaring, mens man går på uddannelsen. Det kan være gennem praktikophold, at man har nogle vælger at sige, et halvt år, der er jeg i praktik i en eller anden virksomhed eller en eller anden organisation. Det er praktisk arbejdserfaring. Du får bare ikke noget løn for det, men det er praktisk arbejdserfaring. Og tit er det adgangsgiver til at få et job eller en projektansættelse eller noget senere hen. Jeg synes, man bliver opmærksom på, når man agerer i arbejdslivet, hvor vigtigt det er at netværke, hvor vigtigt det er at kende folk. Og en af mine kæpheste, det er, at man skal opbygge et netværk, mens man går på studiet. Man skal opbygge det, før man har brug for det. Det duer ikke, at man står, når man har med sit eksamensbevis i hånden, at så skal man først der til at lære nogle mennesker at kende. Så det at komme ud og bare at være med i nogle sociale sammenhænge er godt. Til messer og til konferencer og til udstillinger og så videre. Kom rundt og få udvekslet nogle visitkort. Man skal ikke være sådan en, der strøjer rundt sig om sig med visitkort hver eneste gang, man møder nye mennesker og så videre. Men lige så meget træk kontakterne ind til sig og sige, okay, det er spændende at lære dig at kende. Må jeg ikke få dit kort, sådan at jeg kan skrive til dig, eller vi kan få fat i hinanden senere hen?